Denne samtale med Knattrup er inspireret af en Baltimore og kan opfattes som et bidrag til hendes dialogprojekt. Knattrup er pensioneret efter 30 års arbejde med uddannelse af geografilærer. Hvad har du især været optaget af, siden du blev pensioneret? Jeg har nok egentlig mest været optaget af kirkeligt arbejde. Dels har jeg i en årrække været i et menighedsråd, og jeg har, skal vi sige, fra min barndom af nogle interesser, og nogle kirken har betydet meget for mig i mit liv, og det har jeg aldrig haft tid til at gøre noget ud af i min virksomhed. Og det er ligesom, jeg har fået lejlighed til at tage mig af den slags ting nu. Det sidste, jeg har gjort, jeg har haft fornøjelsen af at redigere et festskrift i anledning af vores kirkes jubilæum. Og så deltager jeg sådan i det hele taget i kirkens arbejde. Og så har jeg lidt interesse i ydermission og de fremmede lande. Det er jo noget, som også passer godt for en geografilærer, kan man vel sige. Det følger sådan naturligt efter det arbejde, man har haft, hvor de fattige lande har spillet en stor rolle for en, og kommer til at gøre det måske mere og mere. Og derfor prøver jeg også på at yde en lille smule i specielt det danske missionsselskab på lokalt plan. Så nogle gøremål og interesser, de fører os tilbage til forskelligt, der nok har betydet noget for dig i ungdommen og barndommen. Hvad med at starte med det sidste først? Dine forældre? Ja, jeg er jo opvokset på landet. Og min far var oprindelig landmand, men blev så på et eller andet tidspunkt i slutningen af 90'erne ansat i Indre Mission. Og hans første kone døde, og så blev han senere gift med min mor. Og så flyttede han og blev fuldtidsansat i Indre Mission. Og det er som sådan, jeg har kendt ham. Og det vil sige, at jeg er vokset op i sådan et rigtig vestjysk Indre Missionsk miljø. Og det var egentlig meningen, at jeg skulle være landmand. Jeg har ikke tænkt mig spor andet, da jeg var dreng. Men på et eller andet tidspunkt flyttede min far til en by, hvor der var en real skole. Og min søster, som læste både tidligt og sent, hun skulle på realskole, og jeg havde på det tidspunkt et halvt år tilbage af min skoletid. Og så siger far, du kan da egentlig godt gå på realskolen, og nu skal jeg skifte skole. Og det var egentlig det, der satte gang i det hele. Jeg var ordblind som barn, og havde vist aldrig læst en bog selv, da jeg var 13 år. Og så kom jeg på realskole, og det kom jeg mærkeligt nok til at gå godt. Og en af de sjove ting var jo der blandt andet, at jeg fik UG i geografi til prædikateksamen. Og så kom jeg derefter på Haslev Gymnasium. Der var ingen gymnasie i Nordvestjylland, hvor jeg boede. Og så må man jo på kostskole, og det ville altså Haslev Gymnasium, som min far havde en vis kontakt til. Og der blev jeg student. Og ja, så skete der det mærkelige, at jeg skulle egentlig have været på Nørre Nissum Seminarium og været lærer. Men der var noget med dengang, at man skulle først, jeg tror man skulle have en tid hos en lærer, før man kom optaget på seminariet. Og min fætter, som var lærer i Sønderjylland, blev syg, og jeg kunne ikke komme ned til ham, som aftalen var. Og så blev jeg, så blev det Københavns Universitet i stedet for. Må jeg spørge en ting? Hvis du ser tilbage på din opvækst og skoletid, er der så noget i den opdragelse, som du har gennemlevet, og den skoletid, som du mener har haft særlig betydning for dig sidenhen? Ja. Det var jo en gammeldags opdragelse i den forstand, at man havde nogle pligter. Og der var noget, man skulle gøre, og det gjorde man. Og jeg var nok ikke særlig begavet. Jeg tror nok, jeg i skolen
måtte slide temmelig meget. Men jeg fandt jo altså ud af, at det godt kunne give nogle resultater, når man bestilte noget. Det er i hvert fald en ting, som jeg synes, man kan lægge, jeg kan sige har betydet noget også for mig senere. Og formodentlig altså også i mine år i både skolens og seminariets tjeneste senere hen, og der er også i min studietid naturligvis. Hvis du tænker på den mere, hvad vil jeg sige, åndelige side af sagen, så har jeg allerede antydet, at vores kirke har altid betydet en hel del for mig. Og det betyder ikke, at jeg sådan er en kopi af mine forældre i den retning, slet ikke. Men hele den åndelige side af vores tilværelse spiller en stor rolle for mig, og har spillet en stor rolle for mig, og gør det den dag i dag. Men det er jo ligesom en ekstra dimension, man har i tilværelsen, og som giver en naturligvis glæder, men jo også mange gange skuffelser sådan set. Men det er en, hvordan skal jeg sige det, en dimension i tilværelsen, som jeg i hvert fald ikke ville undvære. Må jeg spørge noget der, sådan lige hurtigt indskud? Hvordan ser du på den grundtvigske tradition i dansk undervisning og kirkemøde for så vidt? Jeg mener, at den grundtvigske tradition i dansk undervisning spiller en overordentlig stor rolle. Når vi har de mange frie skoler i dag, jeg har selv været ansat ved et privat seminarium i 30 år, og når vi har omkøbet private gymnasier i det danske skolevæsen, så er det jo en grundtvigsk tradition, og den mener jeg er ganske ordentligt værdifuld. Den offentlige, officielle skole, skal vi sige det sådan, den har meget lettere ved at stivne i nogle bestemte retningslinjer. Den hænger sig ofte i nogle mærkelige detaljer, hvor man i den private skole har meget større frihed. Man kan bare tage sådan en ting som, jeg var med til at bygge en ny gymnasieskole i Horsens i omkring 1940-41, og senere da tyskerne var væk og reparere ødelæggelserne. Man var bundet af nogle budgetter, og det skulle være færdigt til den tid, og der var ikke noget, der kunne overføres til næste tid. Så kommer jeg senere til et privat seminarium, og de penge, man ikke bruger det ene år, det kan man bruge det andet år. Og jeg synes også, jeg i hvert fald det var da min oplevelse i hvert fald, da jeg kom til Aarhus Seminarium, at jeg fik en meget større frihed til at arbejde selvstændigt. Ja, vi har jo denne frihed for private seminarier som en fælles baggrund. Så ja. Nu vil jeg kravle videre og så spørge, eller gribe tilbage, din universitetsuddannelse i geografi. Ja. Det var egentlig nok mærkeligt, at det blev geografi, der kom til at spille en stor rolle i mit liv. For jeg tror nok, det egentlig var biologien, specielt zoologien, der interesserede mig i starten. Og senere blev det ført botanikken. Og så havde jeg jo et mærkeligt held med at få et UK i skriftlig geologi til embedseksamen, hvordan i verden det gik til. Men de mange først, jeg skulle egentlig sige noget af det var uddannelsen, du spurgte mig om. Det var jo Vadehat. Og det var de 4 tykke bind, som vi læste. Jeg kan ikke huske, hvor mange gange jeg har læst dem, men jeg har læst dem fra A til Z i hvert fald. Plus en del andet selvfølgelig også. Men det var i hvert fald den side af geografien, de 2 sider af geografien, som kom til at spille den største rolle i min uddannelse. Og Val var jo han var jo en morsom lærer at have. Han kunne jo finde på de sjoveste ting. Jeg kan huske, han var samtidig meget skrap, når han eksaminerede sproglige studenter, for de kunne ikke noget, det mente han ikke. Og kunne køre dem igennem med de mærkeligste spørgsmål. Det var jo produktionsgeografien. Og han var jo egentlig en forløber, kan man sige, til den produktionsgeografi, som Humlum senere udgav sit store værk om, som nu har gået i
meget lang årrække og i mange oplag, altså det der i dag hedder Kulturgeografisk Atlas. Men det var den baggrund, jeg rent geografisk jo kom ud med. Så havde vi jo geologien og landskabsgeografien, som vi havde en del af hos Rosenkrantz. Ellers var det jo Bøgel, der leverede sådan den største del af vores geologiske undervisning. Og man kan jo nok sige, at når man så kom ud i gymnasiet og skulle til at være lærer, som jeg kom i gennem 13 år, så var det jo egentlig kun næsten den geologiske del, og så Vals klimalærer, som man fik brug for. Og ja, jeg havde jo heldigvis også i mange år undervisning i mellemskolen. Og mellemskoleeleverne interesserede mig meget, og jeg gjorde forskellige forsøg. Det var jo egentlig på det tidspunkt, jeg begyndte sådan med det, der hedder forsøgsundervisning. Det var i anden mellem, tror jeg det var. Der havde vi jo da i hvert fald regionalgeografien. Og jeg kan huske, at jeg fik tilladelse til at ændre rækkefølgen. Det måtte jo man jo helt op til ministeriet for at få tilladelse til en mellemskole dengang, ved en statsskole. Og jeg lavede sådan en hel del forskellige udendørs arbejde. Nu har jeg så heldig, at jeg i en del klasser havde biologi og geografi, så jeg havde begge fagene. Og så kunne man jo samle timerne lidt og komme ud og begynde at lære eleverne at se sig om udendørs. Men altså, når jeg stadigvæk ser på den uddannelse, man havde fra universitetet, så var det jo trods alt nok en begrænset del af den, man virkelig fik lov til at bruge. Og derfor havde jeg egentlig i mange år sådan en idé om, at jeg godt ville, jeg ville gerne til seminariet, jeg ville gerne være med til at uddanne lærere. Og det lykkedes jo også på et eller andet tidspunkt. Må jeg lige spørge en ting? Hvad i den universitetsuddannelse, eller den universitetsgeografi, du traf på universitetet, har efter dit skøn haft den største værdi, eller den bærende værdi, eller kunnet holde over årtierne? Ja, der må jeg nu nok sige, at hvis jeg sådan virkelig skal være helt ærlig, så er det nok egentlig klimalæreren, Vals klimalærer. Jeg ved da godt, at der er andre klimalærere, men der var et system, som var pædagogisk velfunderet. Klar, man kunne undervise i det. At der så har sine vanskeligheder, sine fag, men han havde nogle udgangspunkter, og han trak nogle linjer op, og dem kunne man bruge, og det kan man faktisk den dag i dag. At vi så måske nok på visse tidspunkter har haft en tilbøjelighed til at, hvad skal vi sige, hænger os så meget i den del af geografien, så der er andet, der blev forsømt. Det er jo så en sag, det kan jo falde tilbage til os. Men jeg mener egentlig, at Vals system virkelig er et, i hvert fald til skolebrug, virkelig velegnet system. Du blev lærer for geografilærer. Ja, det gjorde jeg jo. Jeg kom til Aarhus Seminarium i 1950, efter altså at have været 13 år i gymnasiet. Og det var jo en udfordring. Nu kan jeg godt sige, at der fik man virkelig brug for det, man havde lært på universitetet, og meget mere til. Og det galt både biologien og geografien, og i de første mange år måtte jeg jo undervise i begge fag. Og havde en forfærdelig masse elever med 36, tror jeg, vi havde på holden, eller sådan noget lignende. Og de får jo forbi en sådan 2 år. Vi havde på det tidspunkt ved Aarhus Seminarium en rektor, der hed Paul Holt, som var historiker. Og han tog meget aktivt del i alt, hvad der havde med organisationsarbejde inden for seminarieverdenen at gøre. Han var i mange år formand for Dansk Seminarieforening. Og han gav mig
virkelig frie hænder. Jeg havde ikke været der mere end et halvt år, før jeg sådan, hvad skal vi sige, begyndte at kritisere det, jeg arbejdede med. Det galt begge fagene, biologi og geografi. Og nu er det geografi, vi skal snakke om, men jeg kan måske nok lige sige, at jeg i hvert fald efter et års forløb fik lov til at lave en særlig forsøgsundervisning i biologi med forberedelse til eksamen og sådan nogle ting, som på det tidspunkt var helt nye. Og som mine gamle, det er ikke så længe siden, jeg var sammen med nogen, der fortalte mig, at de var de første, jeg havde brugt til eksperimenter. Men også og det jeg sådan lagde vægt på, det var egentlig, at de her store hold på 36, det var grænser for, at man kan lave med dem. Man kan nok holde forelæsning for dem, men det var jo kedeligt i det lange løb. Man kan også tage på ekskursion mellem og vise det danske landskab og meget andet. Men hvis man virkelig skal dybere ind i stoffet, så må man ned på nogle mindre hold. Så jeg fik ret hurtigt lov til at dele holdene i to, i visse timer i hvert fald, og lave nogle øvelser med det. Der var jo i min tid for geografiens vedkommende kommet en person mere ind i dansk geografi, nemlig Axel Skov. Jeg synes nok, han er den, der sådan kom til at betyde mest for mig. Det var ganske vist Niels Nielsen, der var censor, og det kunne jeg måske også fortælle historie om, men det var Axel Skov, der rent fagligt kom til at betyde noget for mig, fordi han med sin atlas over Danmark jo ligesom bragte nogle nye synspunkter ind, og hvor det danske landskab blev formuleret, synes jeg, på en måde, som virkelig kunne bruges til undervisningen. Og senere, da linjelæsningen kom i seminariet, gjorde jeg ført meget ud af den side af sagen. Men jeg tog det altså også ind på et tidligt tidspunkt, og en af de ting, jeg blandt andet måtte gå i gang med, det var jo at lave en lysbilledsamling til seminariet, for det var der ikke noget, der kunne bruges af, og genfotografere det danske landskab. Er det svar på det, du har spurgt om? Det er det der et stykke af vejen, men jeg vil måske fortsætte med at henrende, at du har jo ved flere lejligheder, også ud over din personlige undervisning og ud over sensorfunktion og så videre, præget dansk geografilæreruddannelse. Der har været skrevet vejledninger og bekendtgørelser. Ja. Det har du jo været i nærheden af. Ja, jeg har jo undervist under 3 seminarielover. Og 1, 2, 3, 5 bekendtgørelser, tror jeg, det bliver. Og jeg har da haft lidt med dem at gøre. Allerede i, var det 54, vi fik den nye seminarielov. Og der begyndte jeg jo at ytre mig lidt over, for jeg var ikke med i det fagudvalg, som beskæftigede sig med det. Jeg var jo forholdsvis ny på seminariet på det tidspunkt. Men jeg ytrede mig i hvert fald. Og det endte også med, at fagudvalget indkaldte mig, kan jeg huske, til et møde i Fredericia, hvor jeg fik lejlighed til at komme frem med mine idéer. Og det var i ikke ringe grad nok det, at de nordiske lande skulle spille en større rolle i geografien. Det var den ene ting. Og den anden, det var, at geografien var det eneste læsefag på seminariet, der på dit tidspunkt kun havde 2+2 timer i de 2 første klasser. Og det var jo ved den lov, at man gjorde uddannelsen 4-årig. Og der synes jeg altså, at geografien havde for lidt. Og det ytrede jeg mig en del om, og det er for udvalget, men også i og for sig officielt, og blandt andet over for min rektor, som sad i selve hovedudvalget. Og det endte faktisk med, at vi fik 2+3 timer, så timetallet altså steg. Og det mener jeg egentlig, jeg i hvert fald gjorde en hel del for, at det kom. Og så var der altså den anden side af sagen, det var jo, som jeg sagde før, Norden,
som ret tidligt kom til at spille en stor rolle for mig, og gør det den dag i dag. Nu har jeg aldrig været særlig dygtig til sprog, men de nordiske sprog, den kan jeg i hvert fald klare, i hvert fald svensk og norsk. Og det kan måske også gøre, at man lettere kommer i kontakt med også geografer, kolleger, og det endte jo for øvrigt altså også i en nordisk geografi på et eller andet tidspunkt. Det er jo så måske en anden sag. Nu kommer vi til, må jeg lige et øjeblik hænge fast i det. Netop det, at du har siddet nær ved og også været medforfatter til vejledninger, leder mig til at spørge, bortset fra det nordiske perspektiv, som jeg som sagt gerne vil vende tilbage til, hvilke andre områder eller perspektiver i geografien gik du ind for at prioritere højt? Ja, så skal jeg jo næsten tilbage til 1950 igen, da jeg begyndte. Og vi havde en lille bog, der hedder Andersen og Wahl, geografi for seminariet, tror jeg. Og jeg skal jo indrømme, at jeg kendte den før. Jeg havde læst den til, vi læste den jo til forprøve eller sådan noget. Til, før man skulle op til eksamen i geografi, var det vist, vi tog et kursus hos Storgård i den, om ikke det passede og sådan noget lignende. Jeg kendte den i hvert fald. Men jeg synes jo rigtig nok, at den havde nogle mangler. Og det, som jeg faldt over i første omgang, det var, at den almindelige geografi, og det var jo nu nok på det tidspunkt specielt den fysiske geografi, jeg synes, den var ualmindeligt dårligt behandlet. Der var for mange ting, som man kom alt for let over. Og derfor kan jeg huske, at det første, jeg gjorde, det var, at jeg lavede en lille astronomi. Man skulle jo undervise i astronomi dengang. Det er jo et færdigt at senere glæde ud. Men i hvert fald prøvede på at lave jeg lavede sådan en lille, så vi fik en lille indblik i verdensrummets bygning. Og det synes jeg, de studerende trængte til. Det lavede jeg allerede det første år. Det næste år, det var, at jeg lavede det var jo nok nærmest en lille geologi. Og dem duplikerede jeg selv og solgte så til mine elever. Jeg havde den morsomme oplevelse af Niels Nielsen, som jeg altså nævnte før, var fast censor i geografi ved seminarierne på det tidspunkt. Der var der ikke så mange, og de kom udefra alle sammen, de der kom. Han kritiserede mig af det, jeg havde gjort, og sagde, at jeg var præget af, at jeg havde undervist ved gymnasiet i så mange år, og det her, det var ikke noget for seminariet. Men senere så fandt Niels Nielsen og jeg nu hinanden udmærket, men jeg kan i hvert fald huske, at jeg var lidt, jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det, men jeg var ikke helt tilfreds med hans kritik, og jeg synes ikke, den var helt berettiget. På den anden side kan det da godt være, at jeg var, hvad skal vi sige, sådan, det var måske for kort tid siden, jeg havde undervist ved gymnasiet, at jeg sådan ikke var kommet helt ind i, hvad der kræves for seminariet, for det opdagede jeg jo efterhånden. For det var jo givet, på det tidspunkt spillede regionalgeografien jo en stor rolle, men det var jo en oversigtsregional geografi. Landekunde, ganske kort, og det var jo også en af de ting, som jeg så senere fandt ud af, også da jeg skulle til at skrive min bog, at det volder jo store vanskeligheder, hvis man forlanger i en uddannelse som geografi, at de studerende skal have egentlig et vist kendskab til hele verden, så er der jo mange sider af de landes både natur og kultur og erhvervsliv, som bliver alt for overfladisk behandlet. Hvad vil dit svar på den? Der ligger jo en kritik i Länderkunden, eller en tidligere regional geografi, vi begge har levet med som undervisere. Ja. Hvad vil dit svar på den kritik være, og hvad var det? Fordi jeg mener også, du i noget af din produktion har svaret på den kritik. Da jeg skulle lave min sidste bog for seminariet, den der hedder Fennoscandia, og som kom, da vi fik den nye seminarielov igen efter 1909. Jeg begyndte i 69, den er fra 66, men de første hold begyndte i 69, ja.
der måtte jeg jo gå i gang med den, fordi jeg havde selv været med til at lave en bekendtgørelse, og der kom Norden jo til at spille en vis rolle. Og så følte jeg mig selvfølgelig, da jeg i forvejen havde haft skrevet en nordisk geografi, som de brugte i det ældre seminar, så følte jeg mig selvfølgelig en forpligtelse til stadig at gøre noget ud af de nordiske lande. Og der valgte jeg jo den udvej, at jeg gav en oversigt over Norge, Sverige og Finland. Altså Fennoskandia er jo Norge, Sverige og Finland efter min definition. Så gav jeg en oversigt over den fysiske geografi og en kort oversigt over befolkningsudvikling og selvfølgelig også sprog og den slags ting. Og en lille antydning af nogle hovedlinjer i de nordiske landes erhvervsgeografi. Men så tog jeg jo de enkelte lande hver for sig. Og der lagde jeg selvfølgelig så hovedvægten på kulturgeografien og erhvervsgeografien. Og pillede så nogle bestemte regioner ud, som jeg ligesom fordybede mig mere i. Og det var jo på det tidspunkt, der i begyndelsen af 70'erne, 71, var det jo, jeg rejste igen i Sverige og Norge, steder, som jeg har haft lejlighed til at besøge. Og derved får vi jo det, når jeg skal svare på de spørgsmål, at svaret på, at lænderkunde ikke skal blive sådan en overfladisk oversigt, det er den, at vi nok skal have noget af oversigten og sammenhængen. Men derfor må vi gerne i regionalgeografien pille nogle regioner ud. Og det er jo det, som, kan man nok sige, folkeskolen også har lært og så har brugt i høj grad efter, hvad hed den? Undervisningsvejledning i 1905-76. Undervisningsvejledning 76, ja. Må jeg så spørge om noget andet? Du har jo netop qua dit nordiske samarbejde truffet en række samarbejde med en række nordiske geografer. Er der nogen af dem, du havde lyst til at fremhæve særligt? Jeg vil som ikke sådan specielt som geografer, men så som venner i hvert fald. Min første større nordiske rejse, det var for øvrigt i slutningen af 50'erne, hvor jeg rejste 3 uger i Finland. Og den person, som der overtog sig særligt af mig, den familie, som tog sig af, det var rektoren ved Ekenæs Seminarium, Gunnar Forsander. Og han gav mig naturligvis på det tidspunkt et godt indblik i finsk geografi. Og gav mig gode råd med hensyn til, hvordan jeg skulle køre rundt og hvad jeg skulle se efter. I Norge blev det jo først og fremmest Eivind Rødemann, jeg kom til at arbejde sammen med gennem Foreningen Norden, og gennem de fælles nordiske seminarer, som vi fik stablet på benene allerede i 1960, tror jeg det første var. Det havde jeg nu ikke så meget med at gøre, men i hvert fald de følgende fik jeg temmelig meget med at gøre. Og der har vi jo haft et godt samarbejde, ikke mindst med nordmændene. Svenskerne har det måske været lidt vanskeligere med, og det hænger jo noget sammen med, at geografien i Sverige har haft nogle andre kår, end den har haft i Danmark og Norge, og på et tidligt tidspunkt blev, ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige om det, men jeg synes, det har meget temmelig lidt med egentlig geografi at gøre, og jeg mener, det er en stor fejl at dele et fag sådan fuldstændig i sin fysiske del og sin kulturelle del, og i et fag, som efter min opfattelse stadigvæk består af begge dele. Må jeg lige spørge, hvilke idéer og berøringsflader inden for det nordiske, det vil altså geografisk eller på andre leder, finder du særligt værdifulde eller bærende? Ja, noget af det sidste, jeg var med til, det var for Foreningen Norden en tur til Finland i det år, der hed Nordisk Sprogår. Og det er jo nok noget af det, som jeg synes er så værdifuldt for de nordiske lande,
at vi har forholdsvis let ved at kunne tale sammen. Og så har vi jo også utvivlsomt nogle fælles, vi har en fælles historie, som går hundreder af år tilbage. Og selvom den samtidig har været præget noget af krige, specielt måske mellem Danmark og Sverige, eller specielt mellem Danmark og Sverige, så gør sådan en fælles historie jo alligevel også, at der er nogle dele, nogle led i vores kultur, som står hinanden temmelig nær. Vi kan bare tage sådan en ting som vores lutherske kirke, for at nu nævne noget af det, som jeg interesserer mig for. Men hele vores litteratur, jeg holder meget af at læse både svenske og norske bøger, og jeg er ikke helt tilfreds, hvis jeg søger en svensk eller norsk bog, og så den findes på dansk i stedet for på biblioteket. Jeg vil helst have den på originalsproget. Det er i hvert fald nogle led i det fælles nordiske, som jeg sætter meget pris på. Og det har jeg jo i nogen grad haft lejlighed til at beskæftige mig igennem Foreningen Norden. For selvom det var et geografisk fagnævn, jeg blev valgt ind i Foreningen Norden i sin tid, så kan man jo også, når man kommer sammen som nordiske kolleger, så kan man jo også godt beskæftige sig med andre ting end selve geografien. Må jeg spørge, det er måske kun en nuance af det, jeg spurgte om før, men er der nogle værdier eller kvaliteter, som de nordiske lande, kan man sige, kunne tilbyde den øvrige verden? Noget særligt? Vi vil jo gerne sige, at vores form for demokrati var den bedste. Om det er rigtigt, det ved jeg ikke. Men vi har lidt svært ved at forstå, at andre lande har andre former for demokrati. Jeg vil egentlig heller ikke sige, at vi nordboer, at vi er bedre end andre. Men der er trods alt, man træffer nu alligevel hos mange de venner, jeg har rundt om, både i Norge og Sverige, og også Finland, nogle, ja, hvordan skal jeg bedst udtrykke det, et ønske og en tilbøjelighed til gerne at ville hjælpe andre. Det er jo en ting, vi, ikke mindst i vores tid, træffer meget i vores kultur i dag, moderne kultur, at der er så mange mennesker, der trænger til hjælp. Og det kan være mange forskellige årsager, det skal jeg ikke komme ind på, men der er så forfærdeligt mange ting. Og der er altså nok noget der, som præger os i Norden. Og jeg synes også, at jeg i den forbindelse kan glæde mig over, at de nordiske lande i fællesskab og hver for sig yder i forhold til de store lande i Europa og Amerika, og for ikke snakke om Østeuropa, et meget stort bidrag til hjælp i de fattige lande i verden. Men det fører nok for vidt at komme nærmere ind på det, men det er i hvert fald en side af den nordiske kultur, som jeg finder værdifuld. Hvis jeg må springe i det, er der mange år siden slog det mig, at du er belæst og var belæst over et meget bredt felt. Er der nogle forfatterskaber, det er der givet, der har betydet særlig meget for dig? I og uden for faget? Det ved jeg simpelthen ikke, hvordan jeg skal svare på. Altså, der er naturligvis jeg har nævnt jo mine gamle lærere og mestre i geografi specielt. Og så kan jeg jo tage Ove Biilmann med også på den sags skyld, for det har jeg jo også lejligt til at beskæftige lidt med, hvad du har skrevet de senere år. Men tænker du sådan på litteraturen? Jeg tænker egentlig både og. Nu er jeg jo ikke så god til at få sagt de her navne, men der er i hvert fald forskellige både norske og svenske forfattere og
også finske Salminen for eksempel, og sådan nogen, som har forstået at beskrive deres lands kulturer og sider af deres lands kulturer, som har fanget mig meget. Jeg synes nok især, når de har forstået at, hvad skal vi sige, sætte fingeren på ømme steder i samfundet. Må jeg forstå det derhen, at du i en vis forstand også møder skønlitteraturen som geograf? Ja, det gør jeg. Eller omvendt det kan jeg faktisk ikke rigtig lade være med. Nej? Altså, når jeg læser... nu kniver mig for navnene frem, det er også lige meget. Men når jeg læser sådan en norsk eller svensk roman fra et eller andet bygd, jeg vil gerne have, hvis jeg kunne have sagt, have fundet navnet, men det er også lige meget. Det er jo fuglerne, jeg tænker på. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Det er lige meget. Så har jeg ligesom jeg synes, jeg har en vældig, jeg ser sådan det landskab for mig, han går i. Og det er nok ud, jeg ser de sletter, disse lier og hvad hedder det, fyreskoven eller grænskoven, der kommer ovenfor, og jeg ser også nok noget af det erhvervsgeografiske i det, når man sådan læser om, hvordan de passede deres dyr, og når de fiskede i søen, og alt sådan noget. Jeg tror i og for sig nok, at det der med, at jeg er geograf og har rejst en hel del, specielt i nordiske lande, og fotograferet temmelig meget, taget et væld af lysbilleder, at det har ligesom givet mig nogle oplevelser, som jeg kan altså benytte, som betyder noget for, når jeg læser nogle romaner. Og omvendt af litteraturen kommer der i møde? Ja, det gør den jo da. Ja, på det fælles. Det gør den. Sådan mere afrundende vil jeg da godt lige spørge. Når du som formidler af geografi skal tilrettelægge undervisning, er der sådan nogle aktiviteter, som du opfatter som særligt genuint geografiske? Når du siger genuin, altså... Ja, eller karakteristisk. Eller, altså, ja. Ja, en af de ting, som jeg ligefrem, jeg underviste børn i skolen, jo har man lagt meget vægt på, det er i for sig det, at det man læser, det skal man også ligesom opleve i virkeligheden. Og derved kommer vi jo til begrebet ekskursioner. Vi kan sagtens sidde i et laboratorium og analysere kortene og få en masse ud af det. Og det skal jeg bestemt ikke sige tværtimod. Det er meget værdifuldt, det har jeg gjort og gør den dag i dag, når jeg skal ud og rejse og sådan. Men det er altså også meget vigtigt, at man kommer ud og ser tingene. Og derfor kan jeg jo sige, at når jeg nu for eksempel i en årrække lagde meget vægt på dansk landskabsgeografi, så var det jo meget nøje knyttet til ekskursioner rundt omkring i hele vort land. Både, ja, derfor øver det også helt op til Nordsverige og til Finland og ned til Ejderen. Jeg må ikke glemme, at det sydligste Jylland standser jo ved Ejderen. Og der er jo også en befolkning dernede, som taler dansk og føler sig som danske. Altså den der kombination af det, man læser og det, man tager ud og se, det mener jeg er noget meget vigtigt. Og jeg har jo da ovenkøbet haft den glæde at kunne rejse så langt som til Grønland og til Tanzania. Og det har spillet en stor rolle for mig selv. Nu er der en halvnæs år imellem de to rejser, men jeg tror nok, de begge to kom til at
betydet meget for min undervisning. Og hvis jeg skal sige specielt Tanzania og Kenya, så alt det jeg så dernede, det er jo forresten morsomt, når man sådan kommer ud i sådan et landskab, og man har sine kort med, og man har læst om det i forvejen. Og så er det meget spændende at komme og se det. Og der er det meget morsomt alligevel at opleve, at man kan det der, det er den type af landskab, det er den type af landskab, det er den type af vegetation, det er den landsbytype, eller hvad det nu hedder, på stedet. Og altså at kunne genkende det. Og derfor har jeg altid også anbefalet mine studerende på seminariet, at de skulle sørge for at komme med ud. Og det er jo ganske sjovt sådan at få små kort rundt omkring fra i verden med hilsene, med små tak for, hvad man har ydet dem, og hvor de fortæller om, at nu ser de det og det. Du har nogle gange nævnt regionalgeografi, Nordens regionalgeografi osv. Hvad er det særlige ved regionalgeografi? Hvis der er noget særligt ved det, hvad vil du sige? Ja, skal vi tage ordet i dets betydning, så er det jo det med at beskrive nogle regioner. Og der synes jeg jo nok, at vanskelighederne altid ligger i at få de væsentligste ting frem. Og der har vi jo naturligvis i årenes løb ændret vores syn en hel del. Og som jeg har sagt tidligere, så startede vi meget på et helt igennem fysisk grundlag og forsømte utvivlsomt store dele af kulturgeografien. Så kom vi jo i 70'erne vel især, var der jo strømninger, som ligesom lagde udelukkende vægten på det kulturgeografiske. Jeg har altid hørt til dem, som har ment, at det var to sider af samme fag, og det mener jeg den dag i dag. Og det glæder mig jo i at få sig, at jeg også synes, jeg kan bare tage sådan noget som, når jeg nu lige for nylig har læst din lille bog om Europa, at du også i den situation, du er i dag som lærer her på stedet, og som udgiver af bøger til folkeskolen, virkelig også holder fast ved det, at regionerne har både en fysisk og en menneskelig side. Og vi skal have dem med begge to. Vi skal bare passe på, naturligvis ikke at komme ind på, at når mennesker opfører sig sådan og sådan, eller gør sådan og sådan, så skyldes det de der fysiske forhold, for der kan være så mange andre ting, der gør sig gældende. Jeg ved ikke, om det var svar på spørgsmålet. Jeg synes, det var et godt svar, bortset fra, at jeg er lidt uinteressant der. Må jeg spørge om noget helt andet, springe lidt i det. Du har jo fungeret ved forskellige institutioner, og du har ifølge sagens natur boet forskellige steder. Hvor i verden, eller i Danmark, føler du dig egentlig hjemme? Hvis jeg må være lidt altså, jeg er ikke bortset fra, at jeg nu har boet 33 år i Aarhus, og føler mig jo vældig godt tilpas i Aarhus, og ikke rigtig kunne tænke mig, og jeg håber, jeg skal bæres derfra. Så må jeg nok sige, at Thy, hvor jeg kommer jævnligt, og hvor mine forældre ligger begravet, og hvor jeg kan se stadigvæk de steder, hvor jeg løb som barn, og passede køer, og red på heste, og også de mennesker deroppe, hvor jeg stadig har noget familie og bekendte. Det er nok alligevel det sted i Danmark, hvor jeg sådan virkelig føler mig hjemme. Jeg ved godt, det er mange regnes for at være en udørk, men der er altså også en natur deroppe, som er helt enestående. Og det har min gode ven Viggo Hansen jo derfor beskrevet så fortrinligt i sit lille hæfte om
biografisk tidsskrift om Sandflugten i Thy, som jeg stadig tyr til en gang imellem, når jeg tager det op. Og også andre af mine venner har beskæftiget sig meget med for eksempel Magister Kaiser, med de mange søer i Thy og deres fauna. Men det er altså et område i Danmark, som jeg virkelig holder meget af. Men jeg kan godt lide det øvrige i Danmark som helhed. Det skal jeg da ikke Nå, men jeg vil ikke tvinge dig til at tage afstand fra noget, men jeg fornemmer jo i det, du siger, at en hver egen, i hvert fald en egen, der har lidt historie, næsten har sine mennesker også. Ja, det har den utvivlsomt. Og det har Thy også. Vi er nok lidt seje i det, og arbejder nok lidt langsomt, og måske også lidt, måske grundigt, det kan godt være. Og det er jo en af de ting, som jeg synes har måske generet mig en del i de mange år, specielt hvor jeg skulle skrive bøger, at jeg skulle arbejde langsomt, og det tog tid at få fat på det, der var det vigtige. Til gengæld fik du det. Men hvis jeg afsluttende må spørge om ting, det er jo sådan, at erfaren mand er jo god og gæster og alt det her. Har du et enkelt eller et par råd til dansk geografi og geografiundervisning i dag, sådan, så det tager sig ud, fordi faget kan jo forekomme det skizofrent, og undervisningen har nogle små problemer, for at sige det sådan. Ja. Hvad vil du pege på? Ja, jeg vil sagt gerne udtrykke nogle ønsker, fordi når man nu taler med sine børnebørn om geografi, så er det jo, så ved de jo egentlig ikke så fandme om geografien er. De hører nok lidt om nogle landehister her, og nogle menneskehister her, og sådan noget. Men hele den der, hvad skal vi sige, det at geografien er et fag, som behandler nogle placeringer, hvor tingene er, og hvilke relationer der er mellem de forskellige faktorer i landskabet og i samfundet. Det har jeg altså indtryk af, at lærerne i folkeskolen ikke rigtig får præciseret. Vores børn, de lærer jo en masse geografiske facts, hvis man må kalde det sådan, igennem fjernsyn, og i en vis grad måske også i radio, men i hvert fald i fjernsyn, for der ser de det, og det er jo det, børn helst vil. Men der er jo ikke nogen, hvad skal vi sige, nogen egentlige forklaringer, og det er sådan noget spredt fægteri, og geografiske synspunkter, altså hvorfor virker det sådan og sådan, og hvilke forbindelser er det mellem de og de der faktorer, det forsømmes. Og det er noget af det, som jeg altså gerne ville, at man også i læreruddannelsen i geografi virkelig ville få slået fast. I den forbindelse kan jeg ikke lade være med samtidig at tænke på, om vi gjorde det rigtige i 1966-67, da vi sad og lavede den bekendtgørelse, som kom til at gælde i nogle år, som så blev ændret lidt i 75 for læreruddannelsen. Nemlig at geografien jo blev linjefag. Det var det. Det havde vi heldigvis fået det til allerede for 54 bekendtgørelsen. Det var bagvej, men vi lykkedes der. Og at geografien helt slap ud af den øvrige del af læreruddannelsen. Og det samme kunne jeg sige om biologi og historie måske også. Og det hænger jo lidt sammen med, at de fleste lærere, som kommer ud fra seminariet med deres lærereksamen, de bliver sat til at undervise i samtidsorientering, eller hvad det hedder. Jo, det hedder det. Og de bliver sat til at undervise i orientering fra børnene er små. Og der har vi ligesom alle sider af tilværelsen. Det er godt, det er ikke blot det med sprog og litteratur og sådan noget,
Men det er i høj grad, hvordan mennesker lever. Det er menneskers historie. De planter og dyr, de omgives af. Og der er altså nogle huller i de fleste lærers uddannelse. For det, de har fået i skolen og i gymnasiet, der er ikke den sammenhæng mellem tingene, som der burde være. Og nu er jeg ikke nogen stor historiker, men som geograf kan man ikke undgå at beskæftige sig med historie lidt en gang imellem. Og jeg synes egentlig, historien kommer til at spille en betydelig rolle for en. Og der er altså mellem de fag, som vi kalder orienteringsfagene, historie, geografi og biologi, og måske også religion med, det kunne jeg godt tage med. Der er altså en sammenhæng, som jeg mener er gået tabt i vores skole i dag. Og det tror jeg altså nok skyldes en forkert form for uddannelse. Jeg har selv været med til det dengang og slås imod, at fag som biologi, geografi og historie skulle være fælles fag for alle. Og det skulle de nok heller ikke. Men der skulle ligesom have været et tilbud til en større gruppe, end der er i dag. Det tror jeg er et synspunkt, også mange af vores nordiske kolleger tilslutter sig. Jeg mener, at vi nu skal sige, at vi har ulejliget dig længe nok, og jeg vil gerne sige hjertelig tak på instituttets vegne, fordi du vil lægge ryg til at øse af dine erfaringer og medgive, at det har været særlig hyggeligt for undertegnet at få lejlighed til at tale med en kollega, hvis indsats jo har betydet ganske meget for det rum, jeg har haft at virke i igennem en årrække. Hjertelig tak. Selv tak.